Vi starter med at bevise formlen for A, som hedder A lige med y2 minus y1 divideret med x2 minus x1. Den lineære funktions ligning hedder y lige med ax plus b. Og så kan vi så også sige, at y1-ligning er a gange x1 plus b, og ligeledes så y2 lige med a gange x2 plus b. Hvis vi så minuser de her to for hinanden, så får vi y2 minus y1 lige med ax2 plus b minus ax1 plus b. Så ophæver vi parenteserne. Og plus b og minus b udligner hinanden, så vi får ax2 minus ax1. Her overskrider vi det samme, det vi har ændret på. Så sætter vi a uden for parentesen, så det bliver a gange med parentes x2 minus x1. Og så kan vi rykke den her parentes herover på den anden side, så det bliver y2 minus y1 divideret med x2 minus x1 med a. Og det er den samme ligning, som vi har heroppe. Vi starter med at finde a, som man finder ved at sige y2 minus y1 divideret med x2 minus x1. I det her tilfælde, der er y2 311, og y1 det er 134. Så dividerer vi det med x2 og x1, som i det her tilfælde er 4 minus 1. Det her giver så i alt 59. Her har vi fundet a. A lige 59. Nu skal vi så til at finde b. B det finder vi ved at skrive formlen y lige med ax plus b. Den kan vi omformulere, så den ser sådan her ud. Lige med b. Så sætter vi nogle tal ind på y og x's plads og a. Vi kender y, som er 311. 11. A, det var lige 59. Og x er lige 4. Sætter vi det ind på pladserne, så der står 311 minus 59 gange 4. Det her giver så alt i alt 75. Nu har vi fundet a og b. Jeg har lavet en funktion, der viser væksten. Hvis vi nu vil finde ud af, hvad antallet er i 2007, så fordi vi starter undersøgelsen i 2002, så sætter vi 5 ind på x's plads, så der kommer til at stå 75. Her der kan vi finde ud af, hvad antallet er i 2007, og det her det giver så alt i alt 370. Nu skal vi også finde ud af, hvad det er i 2008, hvilket er meget nemt. Vi sætter bare 6 ind på, der hvor der står 5 i opgaven, så der kommer til at stå f er 6 lige med 59 gange 6 plus 75. Det her, det giver så 429. Nu ved vi, hvad antallet er ifølge vores model i de to årstal. Vi finder den procentvise afvigelse fra modellen og så til virkeligheden. Det gør vi ved at sige 370
minus 399. 399 var det blev i virkeligheden. Divideret med 399, og så ganger vi det hele med 100, for at det giver 1%. Det her, det giver så i alt 300 og nej, det giver det ikke. Ja, 7,27%. Nu har vi fundet det i 2007, men som sagt, så skal vi også finde det i 2008. Der gør vi det samme. Her sætter vi bare nogle andre tal ind. 429, som var det, vi fik i vores model, minus 878, som var det, der var i virkeligheden, divideret med 878. Her ganger vi så igen med 100, var 5%, og det her, det giver så 51%. Ja. Nu har vi fundet procentvis afvigelser, det viser, at vores model den virker rimelig godt i et vist antal år, men derefter så bliver den så skæv igen. Kan du se ved 51%, som er en alt for stor afvigelse til, at man kan bruge den. Det var det.